Niklas Mauritsen, først og fremmest Esbjerg på hjemmebane, det endte med et 0-4 nederlag. Du var i den bagerste kæde. Hvad var det, der gik galt dernede? Nå, det var, ja, hvad kan man sige, vi får en mildest talt lort det første halvleg over hele linjen. Vi kommer slet ikke ud til kampen, som vi ville, og vi mister alle dueller, vi kan ikke sætte spillet. Vi hænger bare efter Esbjerg hele første halvleg. Så man kan sige, det fortjente de før første halvleg. De kunne nok også godt have ført med mere end 1-0, men vi holder den så til 1-0 og går så til pause. Og man kan så sige, da vi kommer ud til anden halvleg, så har vi en helt anden indstilling til tingene. Og vi sidder så stort set på helt anden halvleg indtil 83, hvor de så får puttet den ind til 2-0. Og så mister vi lidt... så mister vi følelsen af, at vi kan komme tilbage i kampen, og så lukker vi også mål ind til 3-4-0, og det er simpelthen ikke, det har vi snakket om, det er ikke godt nok. Så skal vi bare holde den på 2-0 der, og så sige, det var det. Vi må ikke lukke to mål ind i overtiden, det er helt unødvendigt. Og nu venter der så endnu en svær opgave, der er kun svære opgaver tilbage inden vinterpausen. Tisted på udebane, tophold, der har gjort det fremragende, siden de rykkede op. Hvad bliver det for en opgave, vi skal hen og løse derovre? Nå, som du siger, så ligger de i toppen. De har overrasket alle i den her række indtil videre. Så vi skal i hvert fald steppe op for sidste kamp, hvis vi skal have noget med derfra. Og det skal være fra første fløjt af. Vi kan ikke vente til pausen med at spille godt. Det skal være fra første minut af. Og det har vi arbejdet på til træning, at vi skal være der fra starten af. Og så håber jeg, at det er det, der kommer til at ske. Og vi ved jo, at spillerne her i truppen har evnerne til det. Er det mentalt, at det måske er knebet lidt, også mod Esbjerg? Ja, det kan man godt sige. Altså, man kan sige, at den står 1-0, der tror vi selvfølgelig på det, og vi har også chancerne til at score til 1-1. Men de får den puttet ind til 2-0, og så efter vi har siddet på hele anden halvleg og har følelsen af, at vi kunne komme tilbage, og så de scorer til 2-0, det sætter kniven fast. Fast i os, og så er det meget op ad bakke derfra. Hvordan ser du chancerne for 3 point i Tisted? Nå, altså, der er en stor chance for det, hvis vi spiller op til det bedste, til vores bedste, og at alle giver sig 100% i alle dueller, i alt, hvad der kommer til at ske på banen. Men det kræver i hvert fald en meget stor indsats af alle gutter.